Hej børn! Tak fordi I hjælper mig ud at skrive fængslet. Jeg har glædet mig så meget til det her øjeblik. I har fundet koden til ferskvandsrullen. Jeres lærer har sendt koden til mig, og også sammen med ferskvandsrullen. Så nu prøver jeg lige at få den åbnet en gang. Ja, yes! Ja, spændende. Okay. Det er godt, jeg har fået øvet mig lidt på mit skorstensk. Tillykke. Du har fundet det første spor ud af 25 i Skorsteniens store fabelskattejagt. Du er nu på vej til at finde alkemikernes store fabelsamling. Den næste ledetråd kan du finde i iste-rullen. Held og lykke. Held og lykke? Hvad er det her for noget? Det var da ikke det, jeg bad om. Den skulle være fuld af fabler, den her. Nu har jeg jo ikke noget, jeg kan give til vores arkivar, som han kan sælge, og jeg kan ikke få afskrevet de der 10 rapporter. Har alt mit arbejde bare været til ingen verdens nytte? Nej, vent. Hvad hvis I skriver fablerne? Det er da en mega god idé. I har jo lært så meget om fabler, så jeg er garanteret sikker på, at I kan skrive nogle mega fede historier. Så kan I sende dem til mig, og så får jeg oversat dem til skorstensk, så er der nok ikke nogen, der fatter mistanke om, at de ikke er helt originale. Så giver jeg dem til vores arkivar, så får han den solgt. Det er jo helt genialt. I skal bruge alt, hvad I har lært om fabler til at skrive jeres historier. Husk, der er 10 rapporter på spil for mig, så det er rimelig vigtigt, at det her bliver gjort ordentligt. Jeg glæder mig til at læse jeres historier. Held og lykke.